Jeg har. Hvad synes du om dyr? Dyr? Nu så dyr. Nå, måske skal jeg først lige fortælle, hvem det er, ikke? Hvem vi er, ikke? På det tidspunkt, der arbejder jeg over i Guds eget land, ikke også? Amerikas. Der arbejder jeg så i SeaWorld der. Jeg hedder Fisan Poulsen, og jeg har en frisørsalon, som jeg klipper tækket. Skal klippe, og det er så Mowgli Tunis, som så arbejder nede med mig. Står og maler med en valerrulle. Og pludselig så hører jeg sådan noget, der minder lidt om en svag chicken hakken. Jeg har jo 2 små poodlehunde, ikke? Altså, og de er engang Freedom og Cherie, ikke? Men så var de til numerolog, fordi at de havde det ikke så godt. Så vender jeg om, og så svømmer den store hundspækhugger rundt nede i bassinet. Numerologen, han sagde bare, at de skal have røveren også. Og de har bare fået det så meget bedre, de har været de gladeste hunde siden. Og så er det som om, hun udsender nogle stråler. Det er som om, at de stråler er noget ultrasonisk vibrerende, der går lige ned i fissen. Ja, Mowgli, han er med mig. Ja, vi har været ude og kigge på inspiration til nye frityrer. Så jeg står mildestalt uden at have været i vandet, og er smaskhamrende våd ned i fissen. Nej, men der engang, så skulle jeg klippe til en hundeudstilling, ikke? Jeg springer ned i vandet, så falder om lidt på den her store regel. Hvor at Mowgli så siger til mig, at vi skal da prøve noget skægt. Så siger jeg, jamen det er jo røveren også. Vi vælter rundt i vandet. Jeg har stadig malerrullen i hånden. Så stiller jeg dem op af hinanden. Sådan her, så en hund står der lige ved siden af anden. Og så klipper jeg dem, så de får form som tyrkit eller tyrtkaja. Jeg finder dens klitoris. Hvis du er en spækhugger, den har en klitoris på 9 kilo. Så jeg tager min malerrulle og begynder at køre på dens klitoris. Men alle folk har sagt sidenhen, det der, Fisan, det er det pæneste klipning, vi har set af poolhunden. Og den er jo våd, kan man sige. Men som om der kommer lidt mere tykfyldende væske ud af valfisen. En gang, hvor jeg var i tyrtkaja alene, ikke? Der så jeg engang en mand, der klippede et får. Jeg visker ind i dens tykke hud. Altså, I love you. Og nogen siger, det ser ondt ud, ikke? Men det gør det slet ikke. Hvor vil alle tæpperne komme fra generelt, hvis det ikke var, at der blev et får, der blev klippet en gang imellem? Fra butikken. Det er fra butikken. Hvorfor noget? På tæpperne. På butikken. Nej, Mowgli. Det er som om, at jeg tænder et springvand af lyst, sovs, for det her kæmpe store smukke dyr. Bortset fra det, så havde jeg engang en hamster. Og sådan en bæst, det får jo ikke særlig meget andet end stærk fiberhold, det koster. Det vil sige, det går ikke så meget over emaljen, der er ikke så meget sukker i. Så den har skarpe tænder. Det der kommer jo, fordi tæpperne kommer jo ikke, altså hvis man klipper et får... Så en gang imellem, så smurte jeg fisk ind i peanutspotter, så slap jeg krædet løs i mine underbukser. Hold da kæft, hvor det sjovt. Med tænder og en stor trægenstand lige op i numsen. Nå, vi skal ned i butikken. Ja. Der er ikke nogen dyr, som har et tæppe som pels. Ja. Nej, man skal klippe ulden af foråret først. Ja. Ja, faktisk er jeg brandhamrende liderlig nu. Jeg skal kraftedeme med hjem og spille klitoris nu, du. Man skal klippe dyret først, og så kan man... Hvornår kommer det? Hvornår kommer det? På torsdag. Jeg skal måske først fortælle, hvad jeg her. Jeg hedder Fisan Poulsen. Jeg vil nok fremhæve et tidspunkt af mit liv, hvor at, jeg var enormt aktiv i kvindebevægelsen. Der havde vi jo nogle såkaldte selvforsvarslektioner, ikke? Nu siger det bedste sportsoplevelse. Det kan godt være, det undrer dig over, hvorfor jeg hedder Fisan. Fordi der er nogen, der synes, at det lyder ligesom hvis lidt på svensk. Altså hvis det så var Pikan eller Kussan. Men det gør det slet ikke. Det er fordi, det er noget med numerologi. Fordi før i tiden, der hed jeg nemlig Poul Poulsen. Der var på et tidspunkt en anden kvinde i min gruppe, som så at sige tryllebandt mig. En stærk murerskroster og sekretærpige, som på et tidspunkt, hvor vi skal lave noget, hvor der kommer en ind, og så skal man så ned og ligge og vende rundt, ikke? Og afværge, ikke? Den her voldelige mand, der kommer ind. Og så går jeg til numerologisten. Så siger hun, ja Poul, det er der godt nok ikke meget god energi ved at have. Nå, for 7.000 søren, siger så. Så siger hun så, jeg tænker lige over, hvad du skal have så, eller? Vi ligger helt krøllet sammen på gulvet, ikke? Meget intimt, ikke? Og så mødes vores blikke, ikke? Hede blikke, ikke? Og jeg kan godt sige, som det er, jeg bliver smaskvåd ned i fissen. Så tænker jeg, hvad skal jeg have sådan lidt eksotisk, eller sådan lidt ligesom testiklig? Så siger jeg skal da have Fisan. Så siger hun, det er da bare en god energi, siger hun så. Det er som om hele vores kvindelighed bliver en spændt bue af erotik. Og jeg siger så til hende, I love you. Mens vi ligger der på gulvet, ikke? Det er da så flot og næsten tyrkisk. Jeg kan også godt sige, som det er. Jeg er fuldstændig besat af Tyrkiet. Det er sådan en smuk land. Jeg tror også, hun er rimelig liderlig. Jeg kan fornemme, hun har halvstive brysthårene. Jeg
ser på det som en velkomst, ikke? Og siger, skal vi gå i bad sammen? Jeg har 2 hunde jo. Jeg har jo røveren også. Men de hed nemlig før, at de kom til numerolog. Der hed de jo Freedom og Cherie. Det er der bare ikke særlig meget god energi. De skal da have noget flot. Noget som sødt og rart. Så siger den ene skal i røv, og den anden skal i nos. Og tilfældigvis så har jeg så en dobbelthoved, nu mener jeg altså en stor silikondildo med pikhoved begge ender. Forklædt som en Sanix-deodorant. Det er jo så nok det mest på. Der var den jo. Det er fiskeren, skal du klips eller knips? For sport, ikke? Det gælder ikke om at få medalje. Det gælder om at få nærvær. Sådan ser vi tøser på det, ikke? Nej, fordi hun kommer først på mandag. Jeg har sat en lille gul selv bag kaffemaskinen nu på køleskabet, det gør. Det kan også godt være, at den ser på rejsalaten. Det ved jeg ikke, men det står i hvert fald, at der kommer hun klokken 10. Jeg er faktisk halvliderlig bare at tænke på det nu. Jeg er moist, ikke? Altså fugtig. Det er mørkt nede fra salongen af. Ja, det brænder på. Nu skal der godt nok klips der. Nej, klips, mener jeg. Og var det det? Ja, dag. Jeg sidder lige og øver mig på at stikke fisse på en krasser. Nu siger du uddannelse. Så er det jo så det, at jeg godt kan afsløre på stående fod, at jeg hedder Fisan Poulsen, og jeg er frisør. Der er faktisk noget meget sjovt. Der sidder vi og klar, at jeg skal være tutor. Det vil sige, det er mig, der skal lede de nye unge sygeplejersker, der skal afsted, ikke? Før der hedder Poul Poulsen. Det er sjovt, at jeg hedder Poul Poulsen. Så er det min ven, der sagde til mig, Poul, du skal helt noget andet. Du skal til numerolog, siger han. Og allerede i bussen, der ser jeg en mystisk, mørk skønhed. Lidt eller Pocahontas. Så kunne jeg så godt tænke mig at Hiawatha, eller noget andet. Men jeg kom til at hedde Fisan jo. Fisan Poulsen, så nu har jeg Fisans klipotek. Skal du klips eller klips, som du plejer at sige dernede? Sort olivenfarvet hår. Nærmest lilla bloklinsene. Som en pik, der har siddet i kvælertag i 4 timer, ikke? Det, jeg så kom fra, det var en studietur med frisørskolen nede i Tyrkiet. Så siger jeg til mine kammerater, I kan skibe mig et stykke. Nu går jeg ned til en barbersalon nede i Tyrkaya. Hun kigger på mig. Jeg kigger på hende. Jeg bliver smaskhamrende leder. Sætter mig op i barberstolen. Så kører man stærke tyrkermandsmand hen til mig. Vi kommer ind og får indlogeret ungerne der. Jeg fusker måske lidt med sædlerne. Så mens alle de andre er ude på orienteringsløb, så står mig og Pocahontas i køkkenet sammen. Han sætter sig ovenpå mig på skrevs og begynder at barbere, og det er som om man tager barbere, som om det nærmest bliver høvlet af mig. Hun har en hvid only top på, kan jeg huske. Lige hurtigt flår jeg en dåse majs op og hælder den over hende. Jeg skriger af fry, kan jeg godt fortælle dig. Og bang, jeg kan se, hun ikke har nogen BH på. Bang! Min brystvorter er så hård som granit. Så kigger jeg op. Så kan jeg se mig selv op fra barberstolen. Er det ikke spændende? Jeg tager hende i førergreb og kaster hende op på bordet. Så majs og pizzabrød og kinakål flyver til alle sider. Det er Fisan. Skal du klippe selv? Hallo? Jeg tror vist, at mens jeg slikker hende i fissen, der pisser jeg på gulvet selv, mens jeg onanerer. Nej, ved du hvad, det er fordi, jeg står og fortæller om den nærdøsoplevelse her nede i Tyrkaya. Lige så stille stikker hun et piskris op i fissen på mig. Jamen, den ser på en gul sæl på rejsalaten inde i køleskabet, nede bag ved kaffemaskinen. Det ender med, at jeg har en elpisker, et almindeligt piskeris, en zucchini, 2 grydelapper, et viskestykke, et skærebræt og en lille dessertske oppe i fissen. Så siger der pludselig, ud af ingenting, der vågner jeg op. Helt glat. Da de andre kommer hjem og tror, de skal have lækre varme pizzabrød med kinakål og noget lækkert, så ligger der bare 2 nøgne kvindekroppe, spændt som kogt ørn inden foran kaminen. Så kommer jeg hjem, så siger jeg til min numerolog, det er da sindssygt, det der. Så det var en nærdøsoplevelse, Fisan. Hej. Hvornår kommer det? Det kommer på torsdag. Det er godt. Den bedste ferie, siger jeg. Ja, det er svært. Der er mange ting, der var dejlige ved ferielivet. Nå, nu fik jeg lige standset mig her på midt på gaden. Jeg var lige ellers lige på vejen og besøge mine gode venner, som har også har en frisørsalon. Nej, for fedt. Jeg har hverken tøj eller været noget på til at være i fjernsyn. Det er jo helt almindeligt hverdagstøj, det er på i dag. Torino kører selv ferien. Et spisetilbud i sommeren 82. Opstillet komplet kører selv. Jeg kan lige så tydeligt huske det. Men nej, altså... ved du hvad? Det var jeg så undskyld. Ja, hallo, det er Fisan. Nej, ved du hvad, lige nu der er det sådan, så står jeg lige midt nede på gaden, nede ved Salon Shampoo. Fordi, det er fordi, at jeg står bare her. Jamen, prøv at høre, så må du klare de lysstriver selv. Det har jeg også fortalt dig. Mænderne var blevet sendt i byen, og så var der kun Elsa og mig tilbage. Over et slag cappuccino. Og nogle halvtørre
italienske skæreoste. Else tager min hånd og siger, I love you. Og tager den anden hånd og fører den direkte op til hendes ene bryst. Hun spørger så, om jeg har været sammen med en kvinde før. Jeg siger, nej, jeg har aldrig været tiltrukket af mig. Men nej, køn til jeg så. Ja, det ville være dejligt, hvis du kunne ringe senere, fordi egentlig så står jeg lige midt i en tv-optagelse. Ja, de fangede mig lige. De kunne se, det var fissen, der kom gående. Generelt så tager jeg til Galatasaray eller ned til Hanya i Tyrkiet. Fordi der er dejlige tyrkerfolk nede. De er simpelthen så flinke. Det er de. Det er sol og skinner, og der er... Så siger hun, så er det på tide. Og vi flår tøjet af hinanden. Og ruller sammen i en hed 69'er i forteltet på Kampletten. Og pladsbestik og næstkaffe står ud til alle sider. Og så har jeg også fået det, efter jeg fik navnændring på numerologien. Det fik jeg jo også. Det var virkelig en Poul Poulsen. Og nu hedder jeg Fissan Poulsen i stedet for. Og der er nogen, der synes alt muligt mærkeligt om, at det lyder ligesom for eksempel Pickan på svensk, hvor man så, de som egentlig lyder ligesom en pik eller noget. At jeg hedder Fissan, eller Kussan eller noget, men jeg hedder jo Fissan Poulsen. Jeg har Fissan Poulsens klipotek. Vi holder om hinanden. Det er varmt, intensivt. Hun suger på min klitoris igen og igen. Og hvis jeg kommer ned i... Nu må jeg så undskylde, den ringer godt nok. Ja, det er Fissan. Skal du klips eller knips? Nej, hej. Nej, jeg kan da ikke klare din lysdrive, når jeg står her. Så må du ringe ned til Gunhild og få en tid. Ikke også? Farvel. Det må jeg sgu undskylde. Den godt nok, der er i lidt en dag. Mændene bliver sendt i byen flere gange i løbet af den uge. Og jeg får hed damesex. Så det vil jeg sige, det skal have en god ferie indhold for mig. Tyrkiet, det har da været langt det bedste, jeg har prøvet i mange år. Det har der været der. Men jeg har mildt talt travlt. Så jeg håber, jeg fik, hvad jeg vil. I skal i hvert fald være velkommen ned i Fissans klipotek. Hvornår kommer det? Det går nok. Undskyld. Ja. Må jeg lige spørge dig om noget? Ja, det kan du da tro. Jeg vil høre, hvad du tænker på, hvis jeg siger mode. Så jeg vil bare lige sige det her, prøv at se. Ja. Jeg var engang håndarbejdsmedhjælper på et sted, hvor vi trak kabler til et modeshow. At der var en kammerat, der kom og sagde til mig: Poul, du skal ikke hit Poul. Det er simpelthen den dummeste idé, du nogensinde har fået. Du skal gå til numerolog. Randi, de kabler, de skal ligge under catwalken. Så kom jeg lige pludselig frem til, at jeg skulle i Fissan. Fordi det er der god energi. Og Fissan Poulsen, det er der endnu bedre energi. Og det er der sådan helt tosset god energi i. Under catwalken kravler han så. Og så kigger op. Og så går der en smuk kvinde. At faktisk så en af mine poolhunde går, havde det rigtig dårligt. Jeg har to poolhunde, eller jeg har stadig, gud være med det, jeg har stadig to poolhunde. Freedom og Cherie. Og der var det altså, Cherie var frygtelig dårlig, og hun har fået nogen, der slet ikke kunne tåle. Vores blikke mødes, hvor hun går på catwalken i det mest moderne tøj, ikke? Og Sjætter Randi ligger nede, nærmest i bare overkrop, ikke? Og trækker kabler, ikke? Så gik jeg op til nogen og sagde: Cherie har det dårligt. Hvad skal jeg gøre ved det? Så siger hun: den skal have røv. Og den anden, der skal den også, for ellers så går det lige så skidt med den. Så nu har jeg mine to puller, det her røverne også. Men hvad var det, jeg spurgte om? Så har jeg sådan en lille læresætning. Det, du dufter, skal du bruge som idé til dine bukser. Så efter modeshow, så er vi så inviteret alle sammen til champagne og kaviar. Så ser jeg hende her, den mexikanske, sydamerikanske, sygdomsfrie, ibenholdsfarvede skønhed med lang olivenfarvet ibenholdshår. Den første, der kom op og kysste mig godmorgen, det var Nos, tror jeg. Nos lugtede lidt af lyng, og så duftede røv af syren. Så jeg har syren på toppen, altså haute couture frisyr sat til syren på toppen, og lyng for ned. Så kigger hun bare på mig der, bang, siger det så, ikke? Jeg bliver brandhamrende våd nede i fisletten, ikke? Så river jeg hende ned bag vores bil, ikke? Vi har sådan en stor bil, hvor vi har alle vores kabler og sådan noget, ikke? Giv mig en duft. En god duft. Selleri, for eksempel. Cyklamefarvet ruskinsjak med lynlås i sin og guldknapper heroppe af. Og hun river og nulrer min brystvort, ikke? Og jeg river så en kjole og spørger hende på patterne og begynder så at glide helt vildt på hendes patter, ikke? Bang, bang, siger det bare, ikke? Og så har hun bare hele klør 5 lige op på den på mig, ikke? Så siger jeg: det skal da ikke være, du. Så jeg tager bare fat i hende, du. Lægger hende ned på gulvet, du ved. Og så har jeg sådan det glas, jeg har haft Campari med, op og røven på hende. Det forsvinder. Så jeg du godeste god, man var herre til hest. I Fissan. Ja, dog. Når du lavet stemmen om, afisoleringstangen og sådan noget, du. Jeg stopper dig op i skatkammeren på for fuld skrue, ikke?
Hun får bare tjo hej, ikke? Jeg tror, at vi ender i at synge limbo sammen. Nå, hej, jeg skal også videre med det her arbejde, du ved. Undskyld. Hvornår kommer det? Det kommer på torsdag. Ja, det kan jo godt gøre lidt intimt, jo. Når du sådan spørger om den bedste sexoplevelse, jeg har haft. Ja, nu ytrer jeg mig jo ikke så meget om sådan noget generelt, ikke? Altså. Men jeg kan da godt komme... ja, nu skal jeg tænke, ikke? I starten af 90'erne. En lystig tur til Tyrkiet sammen med en god ven. Ude hos mine 2 veninder, Tjordis og Bjaldi, ude i Vandløse. De har en kæmpe have, og så har de et hus, ikke? Så lejer de huset ud om sommeren, ikke? Og så bor de selv i sådan en nomadetipi, gammel mongolsk nomadetipi ude i haven. Der er en af mine venner, han siger til mig, Fisan, jeg har hørt, at nede i et sted i Tyrkiet, der har de jo altså nogle af de fineste krystaller. Og der kan jeg huske, at vi var ude en aften der i Vandløse, ude i nomadetipien. Vi så samlede en masse smukke kvinder mellem 35 og 50. Jeg hed jo Poul Poulsen, før at jeg var til numerolog, og fik bestemt, at der ikke var god energi i. Og så kom jeg til Fisan. Så jeg er også helt tosset med sådan noget alternativt, sådan noget med krystalhealing, og min krop er et medie. Og vi er selvfølgelig nøgne. Det er vi jo. Vi har ikke noget at skjule for hinanden. Bang, bang, det er en tidskone, det er et par bryster. Og ganske rigtigt, på et helt primitivt bord, med kun dækket med et klæde af læger, der lå der bare en samling af de fineste sten og krystaller. Og pludselig mærker jeg en hånd på min klitoris. Og jeg kigger til højre, og der sidder en beautiful dame. Og så siger jeg bare, hej. Og så min ven, han siger så til mig, Fisan, vi køber da det hele. Og hun sidder simpelthen med hånden på min klitoris. Så siger hun, hej. Så siger jeg, I love you. Og vores munde mødes i det mest fantastiske kys, jeg nogensinde har været med til. Jeg kunne mærke, at der var god energi i. Så vi købte bare det hele. Og vi knæpper så nede på gulvet, hvor hun bare rører min klitoris, og jeg rører hendes klitoris, og jeg suger på hendes brystmor. Hårdt. Og jeg slikker hende også nede i fissen. Så kommer vi hjem, og så går vi rundt ned i Pesaren her, det, tror jeg. Ned i den tyrkiske Pesar. Og så tager fanden jo ved hele teltet, ikke? Og lige pludselig ligger alle de her smukke nøgne kvinder mellem 35 og 50, ikke? I et stort bunkepul, ikke? Og lige pludselig så kommer der sådan en søg mand hen og spørger, om vi skal se noget. Så siger det er da tosset, hvis vi rejser langt for og så ikke skulle se noget. Lige pludselig, så forsvinder Tjørdis ud af tipien. Men ved du hvad, så viste han mig den fineste vandpive. Og lige pludselig kommer hun ind med en kæmpe stor stykke laks. Og jeg tænker, tak, spids, skæbne, og så sortner alt. Mere når jeg faktisk ikke at tænke. Jeg blev fuldstændig forelsket i den sag. Så sagde han, skulle ikke prøve at ryge på den først? Så, nå. Ja, det er Fisan. Skal du klips eller klips? Ja, man skulle være skarn, hvis man ikke stod og blev småliderlig bare ved tanken. Der går, hvor jeg lige skulle hjem og have fat i klør 5 engang. Det er nede for salongen af. Nogle gange så klipper vi på klods. Kan jeg godt? Men nej, hvor vandpipen den pynter ned i salongen. Det er sjældent uhørt smukt. Det er det altså.